Og som vi ved i kemi, så er vi i gang med at have med eddikesyre, eller etansyre, som det hedder på kemisprog, som vi blander med noget natriumhydrogenkarbonat, og på dannet noget natriumacetat, plus noget CO2-gas, og på den måde kan vi få lavet noget bobler og noget brus i vores vand, og så noget liquid H2O. Og på den måde der kan vi lave vores produkt, som vi skal bruge i proces senere i dag. Vi skal bruge multimeter, glas, salt, kobberplade, zinkplade og ledninger. Hvad laver vi? Saltbatteri. Vi starter med at fylde vand i en kop eller et glas. Så putter vi salt i. Så rører vi. Dermed får vi saltvand. Så sætter vi ledningerne og pladerne sammen. Putter vi ledningerne i vores multimeter. Sætter den til volt. Så putter vi pladerne i vores saltvand. De må ikke røre hinanden. Dermed får vi et udsving, så vi kan se, hvor meget strøm vi får.